I den her video her, der skal det handle om dominans og om flotteringer i jacquardstrik. Det skal altså handle om, når man strikker mønsterstrik. Hvordan får man den ene farve til at stå mere frem end den anden? Og hvad er det, jeg gør med de her tråde her, der er på bagsiden? Altså dominans, det er hvilken farve, der er fremme. Flotteringerne, det er de masker, der er på bagsiden. Og jeg filmer jo her fra Bornholms Højskole, hvor jeg lige nu underviser en hel uge i jacquardstrik på et helt fantastisk hold. Og jeg kunne allerede glad sige, at jeg kommer igen næste år. Jeg er booket igen til at komme igen næste år. Hvad temaet bliver der, det ved jeg stadigvæk ikke. Men det er ikke det, der skal handle om nu. Nu skal det jo handle om det her med flotteringer. Og jeg har sådan et lille stykke strik her. Et par sokker, jeg er ved at strikke. Og der er strikket sådan en helt almindelig glat strik herop. Og helt almindelig glat strik hernede. Og så har jeg et stykke her i midten, hvor jeg har strikket jacquardstrik. Jeg har så strikket mønsterstrik her i midten. Jeg har en anden video, hvor jeg snakker om at kombinere det der med glatstrik og jacquard. For jacquard er jo lidt mere, fast i forhold til mønsterstrik og ikke helt lige så elastisk. Så der er nogle ting der, du skal tage højde for. Her, der har jeg jo lavet den hvide være bundfarve. Og så har jeg lavet det mønstrede, altså det grønne og det orange, hver mønsterfarve efterhånden, som jeg kommer til det. Og heromme på bagsiden, der kan du se flotteringerne. Det er jo altså trådene, der ligger her på bagsiden. Så de er faktisk en lille snært tykkere, der hvor der er strikket jacquard. Fordi der er jo to lag strik. Og det her det er jo en serie om jacquard, og hvis det her det er først nu, du springer på, aldrig har hørt om jacquard-mønsterstrik før, så anbefaler jeg at lige springe en gang tilbage og se nogle af de andre videoer. I forhold til det med at strikke med dominans og holde på garnet, så skal man tænke på, at jo mere fast du holder på garnet, jo mindre elastik vil det få, når du strikker. Så derfor så her der er den gode julesang rigtig god at huske. Når du strammer garnet, så kvæler du jo barnet, altså fra højt fortrædets grønne top. Så måske skal du endda op på lidt tykkere pinde, end du plejer at gøre. Husk at slappe af i hånden. Hold en sådan god trådspænding. Jeg skal nok vise det gode greb her senere. Og med det gode greb, der mener jeg jo altså det gode greb til os skandinaviske strikkere, der strikker på traditionel skandinavisk vis. Det her, det er ikke det eneste greb, det er ikke det bedste greb, for hvis du ikke strikker på den traditionelle skandinaviske måde, så er det ikke det bedste greb for dig. Det kan være, at du skal have et garn i hver hånd, det kan være, at du skal have det hele i højre hånd. Det kommer jeg ikke ind på i den her video her, det er jeg inde på, når jeg holder mine kurser, men ikke i de her videoer her. Men, som sagt, vi skal snakke om det med grebet, om at holde på garnet, sådan at man har en god trådspænding, når man strikker. Og der findes flere forskellige værktøjer også til, at man kan have ringe på fingrene til at skille maskerne ad og så videre. Og som udgangspunkt, så anbefaler jeg altid at starte med at prøve først og se, om man ikke kan. Hvis man så stadigvæk synes, det er svært, så synes jeg, man skal anskaffe sig sådan en ring. Men prøv lige først, start ikke med den. Prøv først at se, om det ikke kan lade sig gøre. Og start nu endelig ikke i for tynd garn. Når jeg viser det her i strømpegarn, så er det jo fordi, jeg har strikket jacquard-strik i mange, mange år. Jeg anbefaler ikke at starte i tynd garn. Jeg anbefaler faktisk at strikke på start med noget garn, der passer sådan nogenlunde til pin 4 mm. Og strikke på pin 4 eller 5 mm, for ligesom at have noget lidt tykkere garn, man kan øve sig i. På kurset her på Bornholm, der har vi arbejdet med de falske rundstrikkede prøver, hvor man altså har slået op til et mønster. Man har strikket en falsk rundstrikket prøve, og så har vi simpelthen arbejdet med dem. De her prøver her, det er ikke nogen prøver, man kan bruge til andet end at være prøver, fordi de skal klippes bagpå, og der er nogle lange tråde bagpå, der gør, man ikke bare lige kan bruge dem til noget beklædning eller et eller andet. Men det er en god måde at lære på. Når man skal holde på garnet, så er der jo det der, det gode greb. Og med det gode greb, der er det jo det der med, at man holder på garnet, og så siger jeg bare, så gik jeg lige ind i garnet. Nej, det jeg gør, det er, jeg spreder ud i mine fingre her, hen over pegefingeren, ligger mit garn, som jeg skal strikke med, min dominans. Hen over langefingeren og pegefingeren ligger bundfarven.
og hen over lillefingeren ligger begge tråde, sådan så de ligger sådan her på hånden. Det kan så være en fordel, hvis garnet er rigtig glat, eller hvis jeg er svært ved at strikke stramt. Lige at slå en gang mere om lillefingeren med garnet, det kan stadigvæk trækkes, kan I se. Men det der er, når man har den gode trådspænding, det er altså, man skal garnet det skal kunne glide frit. Sådan der. Hvis man synes, det er for løst, en gang om lillefingeren. Der er, det er meget afhængigt af, hvor meget man synes, man kan holde spænden på det, samtidig med, at man også holder på strikketøjet, og hvor glat garnet er. Og nogen har lidt gigthænder. Hvis man har sådan lidt gigthænder eller ømme fingre, så kan det helt klart være en fordel lige at have det omkring lillefingeren, fordi så vil du måske ikke holde lige så fast på det som ellers. Men man skal altså kunne trække i det sådan her. Helt, altså jeg hiver ikke hårdt her, kan I se, men jeg trækker i det. Så det er den gode holdning i forhold til at holde garnet, når man nu strikker jacquard. Så er der det med flotteringerne, når man gerne vil have snodet dem ind. Man kan enten vælge at strikke sådan traditionelt, hvor man snor flotteringerne, det kommer jeg lidt ind på at snakke om. Eller også så kan man bruge den nye teknik, ladder back jacquard. Det er overhovedet ikke en ny teknik, den har floreret siden, tror jeg læste om den første gang i 2007 hos Techknitting, så det er ikke en ny teknik som sådan, men den er blevet moderne nu og blevet inkorporeret i vores strik, og det er noget, vi har adopteret fra maskinstrik. Og det er simpelthen en teknik, hvor man tilføjer nogle flere masker, og så de der ekstra masker der, dem strikker man på en særlig måde, så de trækker sig ind og ligger sig på vrangsiden, og man så ligesom har sine flutteringer rundt på den måde. Det kommer jeg ikke ind på her, men det kan du lære meget mere om i mit online jacquard-kursus, eller komme på et af mine jacquard-kursusser. Jeg linker til mit online jacquard-kursus herunder. Det anbefaler jeg, hvis du i det hele taget gerne vil lære at strikke jacquard her hen over sommerferien. Og det med de almindelige med at sno flutteringerne, som vi har gjort på traditionel vis, det har jeg lavet ret mange videoer med, som der ligger her på kanalen, men jeg viser det også lige i den her video her, hvordan jeg gør. Så, og det handler om, at man enten skal sno dominansen, eller man skal sno bundfarven, fordi det gør man lidt forskelligt. Her der viser jeg, hvordan man gør det, når man holder det i venstre hånd, strikker traditionelt vis. I mit online kursus, der vil man også kunne lære at gøre det med at holde garnet i hver hånd. Så. Her der har jeg ikke min vante strikkebaggrund, fordi at jeg jo som sagt filmer her fra Bornholms Højskole. Nu vil jeg lige vise, hvordan jeg vil sno flatteringerne, hvis jeg nu skulle strikke. Lad os starte med at skal sno dominansen. Så strikker jeg 4 hvide. 1, 2, 3, 4. Og lad os så sige, her på den femte maske vil jeg gerne have snoet, sådan så mit forløb ikke bliver for langt herom. Hvis det nu var til en børne- eller babytrøje, så vil jeg jo sno på hver tredje maske måske. Men her, der er det bare et par sokker til mig, så der er det på hver femte maske, jeg vil sno. Men nu skal jeg sno den her flotering her, altså den der, jeg skal have fastgjort den her. Det jeg så gør, det er, at jeg bare lige går nedenunder den. Lad I mærke til det? Jeg gør det lige igen. Nu maser jeg jo strikket henover her. Jeg strikker lige den sidste maske. Så jeg har strikket henover. Og jeg stritter med fingeren, for at du kan se, hvad jeg laver. Og nu skal jeg lige have garnet på plads igen i hånden. Godt. Nu skal jeg jo så have snoet den, så går jeg bare under den forreste og strikker med igennem. Sådan der. Lad os så sige, jeg tager lige 5 mere, så kan vi vise den anden bagefter. 1, 2, 3, 4 og den femte under. Sådan der. Nu strikker jeg med dominansen, og så er det bundfarven, jeg vil have snoet. 1, 2, 3, 4. Og her der skal der lidt mere til, der skal man lige holde tungen let i munden. Fordi den er lidt anderledes i forhold til, at jeg strikker ind i masken. Så går jeg rundt om hele baduljen her med min strikkepind. Holder lige på det. Går op her i midten. Altså går, dykker ned i midten. Dykker ned i midten. Og trækker masken med tilbage igennem. Den er lidt mere vanskelig. Jeg viser den igen. Den er ikke svær, den er bare lidt mere vanskelig, fordi man lige skal noget andet, der ikke sådan lige falder helt naturligt. Så jeg siger 1, 2, og her har jeg noget udtagningsværk. Strikker lige tilbage. Dyt, dyt, dyt.
2, 3, 4, og så kommer den. Ind i masken, rundt, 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 stop. Hold på det hele lige med pegefingeren. Dyk ned i midten. Lad bundfarven gå hen over pinden igen, mens du trækker masken igennem. Det, der er rigtig vigtigt, det er, at man husker lige at lave den her, hver gang man skifter farve i virkeligheden, for lige at sørge for, at trådspændingen den ikke bliver for stram. Så det var altså lidt om at få snoet de her flotteringer, sådan så striktøjet det ikke bliver for stramt. Under videoen her, der finder du et link til hele min playliste om at strikke med jacquardstrik. Og i mit online-kursus, der har jeg selvfølgelig mange, mange flere videoer til, hvad det er, du skal, når du strikker jacquard. Jeg deler jo ikke alt her på den gratis kanal. Så i kurserne, der får man meget mere. Det her, det var lidt om jacquard, om dominans og om flotteringer.